11 Bert Dagre, 14 John Sullivan, 5 Ida Kretschmann. Thank you.
Ja. Come on.
Cecilia Hohmann, zweite Beine. Come on, defense!
Thank you.
Offensive foul, Jordan Sullivan, hendes anden fejl. Indgår Albert Lovdal, udgår Mie Tikari. Yeah!
Udgården Pia Oppekær, indkommer Etta Andersen. Fordi det er det, jeg gerne vil have, at vi gør i de tæt kampe, fordi så er det en intensitet i kampen.
Jeg skal lige have en lille.
Der er nye regler. Her stopper og starter du, ikke? Her, så er den stærk eller løs. Du skal altid have den løs, så kan du dreje den op ud om. Det er bare det. Bare sådan lige folk. Så styrer du bare, så skal jeg sige det højt nu. Så er det her, den skal gøre det. Ja. Ja. Hallo, det er ikke Star Wars, det her. Det er ikke Wookie. Thank you.
Thailand.
2 point til Cecilie Hohmann. Yeah.
Thank you.
den der i Falkenkampagne. Der er jo ingen, der lavede den der kamp. Var der? Hvad var det? Var det ikke Milne? Gå ind og op. Gå ind og hjælp den der for noget. Thank you.
udgår lige oppe der. Den kommer min til Heidi.
Cecilie Hohmann igen med 2 point. Thank you.